Okay, man, are you ready to go? I'm ready to go. Now, come on, now crank this motherfucker up. Husholdningen giver penge til virksomheder i form af køb af varer, arbejdskraft, investeringer i aktier og andre daglige nødvendigheder. Til gengæld skal arbejderne på de forskellige virksomheder betales gennem lønninger. På den måde bliver pengene gengældt. Husholdningen betaler derefter til staten i form blandt andet skat. Pengene derfra bliver gengældt i diverse former, blandt andet SU, pension, det at vi vil køre på vejene, gratis uddannelse og gratis sygepleje. Relationen mellem husholdningen og pengeinstitutioner er oftest ind- og udlån. Pengene her bliver tilbagebetalt med blandt andet renterne på dit lån, men også renten du får ud af at have penge stående på forskellige kontorer. Renten afhænger af alt efter, hvor gerne banken vil have til at sætte penge ind i deres kontorer. Relationen mellem bankerne og virksomhederne er samme princip som med husholdningen, nemlig ind- og udlån, renter og renteprocenter. Relationen mellem staten og virksomhederne er, at staten kan vælge at investere eller købe midler af virksomhederne. Dette kunne blandt andet være, hvis de skulle bygge en skole eller et nyt sygehus. Det byggede element vil højst sandsynligt også gavne husholdningen, da det er det, vi betaler for gennem skat. Staten får derimod penge af virksomhederne gennem afgifter. Der foregår meget import og eksport. Mange firmaer flytter f.eks. til Kina, hvor de så kan sidde og eksportere varer ud til hele Europa og andre steder. Nogle firmaer laver så også varerne i Kina, hvor de så sender dem hjem til deres hjemland og sælger dem så dyrt til andre steder. Eksport kan forklares som, at nogen der sælger varerne ud til forskellige lande, hvorimod import er det stik modsatte, hvor man modtager varer fra andre lande, som ofte har en bedre kvalitet. Husholdning og udlandet. Husholdningen sidder så for det meste foran computeren og bestiller varer fra andre lande. Det kaldes for import. Når husholdningen køber varerne, modtager det andre lande så penge, som også er import, og husholdningen modtager varer. Husholdningen også bruger andre lande på andre måder, ved at de for eksempel bruger dem som billig arbejdskraft. Okay. Vores case, det er, at Folketinget de sætter afgiften op på brændstof, benzin og diesel. Og hvis det er, at de sætter afgiften op på det, så en af de negative problemstillinger, der kan forekomme, det er, at på grund af, at afgiften de selvfølgelig bliver sat op, så er der forskellige firmaer og virksomheder, som nogle måske skal skære ned i enten husholdningens løn, eller måske fyre nogle ansatte, fordi at de ikke har råd til at have lige så mange arbejdere som før, fordi at de skal bruge flere penge på brændstof til deres maskiner and whatsoever. Nogle af de positive problemstillinger, der kan forekomme, det er, at staten for eksempel får flere penge og kan for eksempel have SU'en, eller de kan renovere parker og busskure og alt sådan noget. Og en af de ting, som er utrolig positive, det er, at hvis hvis afgiften de bliver sat op, så husholdningen de kører højst sandsynligt mindre i bil, fordi de skal til at betale flere penge, når de skal tanke. Og derved mindsker vi CO2-udslippet, som er til gavn for hele kloden. Så derfor så kan man sige, at der er jo både utrolig dårlige og utrolig gode ting ved, at Folketinget de sætter afgiften op på brændstof. I'm doing it well. Niggas wanna test me, ball, who wanna fail? Eat you like a bully bitch, get saved by the bell. If you're scared, go to church, I see you in hell. And your girl, she a flip, give me heads and tails. Everybody fake, so I got real for sale. Gunpowder, fill the air, rapper shit.